det må du vide, når jeg blev stående. Ja, inden jeg var med timing. Okay. Nu er timing på. Men han, jeg brugte uld på mig selv, eller, og så stoppede han det, inden jeg blev udødelig. What? Det vidste jeg ikke, man kunne. Hvad? Ja, det vidste jeg ikke, man kunne. Det troede jeg da, man kunne. Min cooldown nemlig, den var, der skete ikke noget, jeg var udødelig, og min cooldown, den startede helt forfra. What? Jeg kan lige prøve at gemme.